Så ja, det her det er Ole-elever, og hej alle sammen. Vi har jo faktisk en elev derovre, der har symptomerne på at ikke have for meget C-vitamin. Så det er jo meget dejligt, at du kan komme her i dag, for det er jo derfor, jeg tilkaldte dig, min gode ven. Ja. Så ja, du kan bare gå i gang. Vi sidder faktisk netop lige og laver lidt kopiark, nemlig om C-vitamin. Det er jo fantastisk. Det er jo det. Ja, nu skal jeg fortælle lidt om C-vitamin, fordi at, jeg er jo faktisk professor på vitaminlaboratoriet her i byen, ikke? Og derfor så har jeg tænkt mig at fortælle lidt om C-vitamin, ikke? C-vitamin, det tænker man umiddelbart, det er noget, der findes i appelsiner. Men faktisk så en kiwi, nu kan jeg så ikke tegne en kiwi vel, men altså, det indeholder dobbelt så meget C-vitamin. Det tænker man jo umiddelbart vel, det gør man jo ikke. Men det faktisk, så skal jeg også lige vide, at C-vitamin, det er ikke noget, kroppen selv kan producere. Det er noget, man er nødt til at spise noget, ellers er man nødt til at indtage vitaminpiller. Og det skal man altså huske, fordi at hvis man ikke får de her C-vitaminer, så kan det jo gøre, at ens immunforsvar bliver svækket. Nej, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Og det er jo ikke så smart, vel? Og så kan man også måske komme ud for lidt stress, eventuelt. Men de har mange symptomer. Nu siger du, der er en elev i klassen. Hvad er det, der er det galt der, du føler? Jamen, det kan vi jo snakke om lidt senere, hvor du er færdig. For du sagde netop i telefonen i går, at du havde en masse symptomer liste. Ja, det er rigtigt. Altså, mange symptomer, det kan være allergi, hvis man nyser eller måske får udslæt. Det er ikke så godt. Så kan man føle træthed, pose under øjnene. Det kender vi alle, ikke? Og så måske dårlig modstandskraft. Det kan være, hvis man er oppe og slås, så kan man måske ikke lige skubbe den anden væk, hvis det er. Og så sårhældingsproblemet, det er, hvis man simpelthen får sådan en ordentlig sår, ikke? Og så kan der ikke komme skår på, og så bløder det. Og så er der simpelthen hårtab. Det gør man, når man rærer hår. Det er altså lidt mere ekstremt, hvis det er det her, det vi er ude i, ikke? Og så er det blå mærker. Det får man, hvis man slår sig. Men det her, det kommer sådan så uden det her, ikke? Og så er det forhøjet kolesterol i blodet. Det er heller ikke så godt. Det er noget, som man kan blive meget syg af, ikke? Så er der forhøjet risiko for kræft og hjertesygdomme. Det er ikke rart. Altså, kræft er jo ikke en særlig rar sygdom. Og det kan vi alle sammen godt blive enige om. Ja, der har også lige været den her gala, det synes jeg var meget fantastisk, at kunne samle så mange penge ind, ikke? Så er der blødninger i slimhinder og bindevæv, næseblod, opsnuddet og blødende tandhjul. Slimhinder? Ja. Det er noget, man får i halsen. Det er slimhinderne i halsen. Det er også det er dem, der kan blive lidt irriteret, hvis man får det her ondt i halsen eventuelt. Ikke også? Ja, det var ikke mig, der spurgte, det var min elev. Nå, okay. Ja, så er der dårlige sårhællinger og muskelledsmerter, og så er der mange, der tænker sådan, hvor meget skal jeg egentlig indtage, hvis det er? Og så er det, at jeg siger, så er det simpelthen 60 milligram for en person over 10 år, og 40 milligram for en person fra 1 til 10, og det her det er så 10 plus, ikke? Det er sådan set det, jeg anbefaler. Det er også det, man kan høre, ikke? Og så danske forskere, de har faktisk fundet ud af, at gravide, der får for lidt C-vitamin, de kan risikere at få fostret i maven. Altså, de kan få mentale smerter. Og det er jo ikke særlig rart heller, det er det jo ikke. Men jeg har jo lige nævnt appelsin og kiwi, der kan man finde det her stof, ikke? Men det kan man altså også i hyben, appelsin, citroner, græsfrugter, persille, paprika, kartofler, kiwi, løg, peberfrugter, solbær og jordbær. Så man kan faktisk få det på rigtig mange måder, ikke? Så vil jeg høre klassen, om de har nogle spørgsmål. Undskyld, jeg har et spørgsmål. Ja, selvfølgelig da. Er det kun mennesket, der ikke selv kan producere C-vitamin? For er det klogt sport, det der? Det gør nogle kloge elever, jeg har i klassen. Nu skal jeg fortælle dig noget. Mennesker, de er faktisk blandt de 4 levende væsener, som ikke selv kan producere det. Det er dalmatiske hunde, mennesket og selv marsvine, og så er det en speciel slags flagermus. Så der fik du lidt info der, det kan du bruge, hvis du skal skrive en bog eller sådan noget. Er der andre, der vil spørge om noget? Nå, godt, så tror jeg bare, vi slutter for i dag. Ikke? Kan du godt komme godt hjem, Carla? Og vi ses, Ole. Vi ses. Tak. Kom og... C-vitaminer. Jeg håber, at I kan huske noget af den viden.
Hej. Du kommer for sent, unge dame. Nej. Hvad er det, du griner i? Det er da ikke sprøjt sjovt. Altså, den viden, som I har fået her, den er faktisk rigtig vigtig, fordi at den forløbige uge, der skal vi have, det kan man ikke sige, forløbige. Kan man det? Nå, det er typisk lærerjoke, hva'? Nå, okay. Nå, goddag, Ole. Hej, Bettina. Goddag. Hvorfor hedder Bettina? Så. Hvad fanden er det? Stop, du kan ikke gå ind i døren. Hvad fanden er det, du laver? Så, ja. Nej, goddag, Ole. Nej. Ja, det her, det er så roligt. Blødninger i slimhinder og bindevæv, næseblod, opsvulmet og blødende tandkød, dårlig sårhelhed og muskel- og ledsmerter.